Velkommen til Borgvold og Bibelhaven på vores tur rundt i Viborgs gamle bydel. Borgvold er byens voldsted og byens ældste og smukkeste have fra 1864. I 1313 lod Erik Menved opføre en borg her, men det fungerede ikke længe som fæstningsværk, og det bliver måske revet ned få år senere. Siden bruges stedet som vaske- og tørreplads. I 1864 bliver anlægget anlagt af slotsgartner Rothe i romantisk stil med musiktribune, slyngede stier, broer, over 600 træer, buske og mange blomster. Især de store rhododendronbuske er et farvestrålende syn i blomstringstiden. I parken findes forskellige skulpturer, blandt andet vandnymfen af den tyske billedhugger Ludwig von Schwanthaler og af Sanepigerne, siddende pige og liggende pige af billedhuggeren Gerhard Henning. Skytale er lavet af Bornholms granit og jyske marksten af kunstneren Peter Stur og stenhugger Palle Jepsen. I hjørnet af haven findes kiosken med overdækkede borde og bænke og en stor legeplads. I kiosken kan om sommeren lejes vandcykler og både. I et andet hjørne af Borgvold findes Bibelhaven, Danmarks ældste bibelhave med samtlige urter, planter og træer, der er nævnt i det gamle og det nye testamente. Borgvold ejedes i 1800-tallet af familien på Brænderigaarden, og de gav området til byen med den klausul, at der ikke må bygges her. I sommerperioden sejler turbåden Margrethe ture på Viborgsøerne herfra. Og vores næste stop på turen er ved Nytorv, og QR-koden findes ved Handelsbanken på Nytorv.